Stuf, et lille interview med dig. Hvordan har det været for dig at sove på Hilton i nat? Det har været en interessant oplevelse. Vi har hele tiden lagt op til, at det skulle være tour de luxe, og der ikke skulle spares på noget som helst. Men nu er vi i den situation, at sportschefen han er lidt snot. Og det betyder, at den snorken, der normalt er lige til at leve med, den er så voldsom. Så hele natten i går, der sov jeg sammenlagt 1,5 til 2 timer. Og da det var ved at gentage sig i nat, så blev jeg så stresset, så jeg rykkede pude og dyne og helt lortet ude på lokummet og lagde mig til at sove derude i stedet for. Så det har været sådan nogenlunde halv ondt i ryggen, men okay, jeg fik at sove lidt. Det er fint. Det er godt sted. Vi går der her.